Swingrytmen minder om shuffle-rytmen, men er lidt anderledes. 1, 2, 3, og så 4, og så... Den har altså en hel fjerdedel på 1 og 3. Stortrum og lilletrum laver det samme som i shuffle 1. 1, 2, 3, og så 4, og så... Karakteristisk for swing og jazz er den sydende hi-hat, eller lyden af på tirsdag. Du åbner hi-hatten på 1 og 3 og lukker den igen på 2 og 4. 1, 2, 3 og så 4 og så. Nu kommer der en version på ride-bækkenet. 1, 2, 3, og så 4, og så... Og nu har jeg tilføjet hi-hatten på 2 og 4. Her kommer den igen i lidt hurtigere tempo med variationer i lilletrummen. 1 og 2, og 1, 2, 3, 4...